Dette er de 5 største myter om overgangsalderen, som mange kvinder tror på. Tid til at opdage, hvad fakta er, og hvad der er fabel. Hormonelle udsving under overgangsalderen kan nogle gange føre til koncentrationsproblemer og glemsomhed. Men det betyder ikke, at din hjerne forringes. Med den rette tilgang, såsom en sund livsstil og tilstrækkelig søvn, kan du forbedre symptomerne. Efter din sidste menstruation opstår der en ny hormonel balance, og dine symptomer vil helt forsvinde. Overgangen begynder allerede meget tidligere, ofte år før din menstruation stopper. Dette kaldes også perimenopause, hvor du allerede kan opleve symptomer som hedeture og humørsvingninger. Selvom din fertilitet falder, er graviditet stadig muligt, så længe du stadig har menstruation, selvom den er uregelmæssig. Brug prævention, hvis du ikke ønsker at blive gravid. Hormonelle forandringer kan blandt andet nedsætte din stofskifte, men det betyder ikke, at vægtøgning er uundgåelig. Du skal måske nu gøre lidt mere for det, men med bevidste valg i kost og motion kan du også under overgangsalderen påvirke din vægt. Overgangsalderen kan starte tidligere, end du tror. Nogle kvinder bemærker allerede ændringer i slutningen af 30'erne eller begyndelsen af 40'erne, mens andre først oplever symptomer senere. Hver kvinde er også forskellig. Besøg vores hjemmeside og download vores gratis guide for mere information.